Ja, velkommen til vores nye YouTube. Ja, vi vil sætte alt muligt der. Alt muligt. Om forskellige ting. Ja, okay. Ja, lad os præsentere os selv. Jeg er Mila. Og jeg er Musi. Og vi er begge 12. Ja. Ja. Og vi håber, at I vil... Hvad håber vi? I vil se vores YouTube. Og subscribe. Ja. Ja. Og like vores videoer. Eller dislike, hvis I klikker. Og skriv kommentarer, hvis I har et eller andet. Ja, vi skal lave et eller andet. Ja. Men ja. Vores allerførste video, den kommer snart. When I saw her